Ja. Ja, hej alle sammen og velkommen til. I dag så skal jeg meget sige, at vi laver en best friend tag. Vi har nogle spørgsmål her, som vi skal svare på ved hinanden. Så vi svarer nok bare på 10 spørgsmål, så er det bare det. Ja. Ja, okay. Hvor mødte vi hinanden første gang? Hvor mødte vi hinanden, Sigurd? Første gang? Ja. Under dynen. Ej. Ja, under dynen. Under dynen. På Valdemarsbro efterskole. Under dynen. Ej, nej. Det gør vi ikke. Vi mødte hinanden på Valdemarsbro efterskole. Ja. Det var rigtigt. Det var gode tider. Ja. Okay. Det må man sige. Hvem er din hvem er din bedste vens idol? Okay, Sigurd. Hvem er mit idol? Dit idol. Det er selvfølgelig mig. Ej, ja. Det er One Direction. Sådan. Boom. Og dit idol, det er... jeg ved ikke, hvem det skulle være. Hvem ser du op til? Det må jeg give dig. Jeg ved ikke, om han er blank. Ja, blank. Blank mand. Ah, nej. Nej. Svaret, det er mig. Nej. Hvad er dit idol? Mit idol, ja. Hvad så kan du have? Har du? Lina Rafn, lad os sige det. Ja, lad os sige det. Hende er jeg også fan af. Ja, ja. Hvis du kan tage et sted hen i hele verden, hvor skulle du så være? Hvor vil jeg tage hen, Sigurd? Der? Ja. Du vil bare tage et sted hen. Ja, det er så rigtigt. Hvor vil du tage hen? Altså lige nu, så tror jeg gerne ud til Bornholm. Ja, det vil jeg da gerne. Ja, ja. Altså lige nu, lige nu så er det Bornholm, ikke også? Ja. Vi kommer måske snart til Bornholm og laver en video. Ja. Og med mig, så er det nok Irland. Okay. Så ved du det. Yndlingsfarve. Hvad er jeres yndlingsfarve? Jeg ved, at din yndlingsfarve, det er rød. Ja. Og sort. Nej. Og hvid. Og hvid, ja. Og det hedder blå. Ja. Hvad er min yndlingsfarve? Det ved jeg da ikke. Det er nok grøn. Det er rigtigt. Det er grøn. Nå, så er det grøn. Okay. Ja, ja. Ja. Hvem er din bedste ven forelsket i? Du ved, hvem jeg er forelsket i. Jeg er en dame fra England. Ja. Og hvem er du forelsket i? Det siger vi ikke højt. Jeg er forelsket i ham her. Ja. Ej, joke. Joke. Jeg er ikke for... Jo, jeg er forelsket i en eller anden, men det er nok ikke rigtig forelskelse. Ja. Ellers så ved jeg det ikke, så bare... Så måske... Nej, jeg ved ikke, hvad Sigurd er forelsket. Han er forelsket i deres enkel. Ja, lige på tiden. Ej, jeg ved ikke. Ej, han... Det er forvirrende. Ja, ja. Ja. Bare videre. Okay. Nummer 7. Hvad er din bedste vens største frygt? Din største frygt, ikke også? Ja. Det er det ikke mere, men det var at flyve en gang. Ja. Eller, jeg tror det er højt eller nu. Ikke også? Ja. Hvad er min største frygt? Frygt. Jeg er helt alt hen. Det er noget, ja, det er nok at du vælter en hundelort. Nej, det er meget. Jeg ved det ikke. Ej, det er drukne. Ja, okay, så ved jeg det. Ja, så ved du det. Det er ikke så godt, det her. Ja, det er ikke så godt. Det er højder, og mit er drukne. Ja. Ja. Hvis vi var fanget på en øde ø, hvilke tre ting vil du så tage med? Det svarer du bare for dig selv. Hvis du var fanget på en ø, så skulle du have tre ting med. Hvad skulle det så være? Selvfølgelig telefonen. Mhm. Selvfølgelig mad. Ja. Og drikkevarer. Og hylde, hvad jeg vil have? Hvad? Jeg vil have en lækker dame. Ja. Og en båd, så kunne komme væk. Og noget mad. Ah, ja. Ja, men jeg vil gerne væk. Og nu. Okay. Tre film, som jeg elsker. Tre film, du elsker. Tre film, du elsker. Ja, gæt som det, jeg elsker. Tegnefilm, Dragon Ball. Ja, og... Så elsker du... Film, jeg ved... Jo, Maze Runner. Sådan, det var tre ting. Og jeg må gætte, du elsker, hvad er det, den der krimiside her? Anna Pihl? Ja, den kan jeg også godt. Ja. Og Deadpool? Ja, den kan jeg også godt. Og Maze Runner 2'eren? Ja. Sådan. Og digte. Yes. Sidste. Det er faktisk et lidt mærkeligt spørgsmål, men den er der lige. Hvilken kropsdel er din bedste vens favorit? Okay. Hvilken del af mig er min yndlings? Jeg ved det ikke. Ansigtet. Hvad? Håret faktisk. Nå. Selvom vi klemmer det. Okay, med dig? Jeg tror... Ej, jeg ved det ikke. Din mave? Nej.
Jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke selv. Det er et mærkeligt spørgsmål, det står der ja, bare. Ja, det er bare... Jeg ved det ikke selv, mand. Ja, det ved jeg ikke. Ja. Ja. Men var det en sjov video? Ja, det var da meget sjovt. Ja, ja. Hvis I gerne vil se en... Ej, det var røvkedeligt joke. Ja, ej, hvis... Hvis I gerne vil se en Best Friend Tag nummer 2, så synes jeg, at I skulle like videoen. Det er nok en meget god idé. Ja, hvor mange likes skal den have, Sigurd? Lad os sige 50. Ja, så laver vi en part 2. Klar? Klar. Vi ses.